vise hvordan man joiner sit Green Miners serveren. Først skal man installere AT-launcheren. Der er et link nede i beskrivelsen, eller jeg kan bare skrive det her ind. Så skal du trykke her. Så vil der komme et download op, som du så skal bruge. Det skal du så proppe ind i en tom mappe, som den her. Ja. Jeg skal den her AT. Hey, wake up. Så skal man proppe den ind her. Så du har en helt tom mappe, hvor den kan være for sig selv. Så trykker du kør. Så vender man. Og så skulle man gerne poppe op lige om lidt. Så får man alle mulige mapper. Det skal ikke tage af. Så skulle man gerne snart være inde. Be right back, når den er færdig. Når den er færdig, så kan du vælge sprog. Jeg vælger engelsk. Så kan du trykke save. Så prøver du launcheren op. Så kan du gå ned, så skal du herned. Tryk select an account. Eller nej, faktisk skal du gå herhen. Add an account. Så skriver du din i det her tilfælde bruger jeg e-mail. Den skriver sin e-mail, eller ja, sit Minecraft login. Ikke? Jeg sætter altid på husk password, men lige det her, der siger nej. At. Så venter man lige den, der er ind. Så trykker du yes. Og så vil det skin vises her. Så går du ind i packs, new instance. Så tager du den, der hedder den her 2671 EXP. Og hvis man er på en computer med forskellige brugere, så kan du gøre sådan her, for det kun er for dig. Jeg gør bare sådan her. Så venter man lige lidt, fordi der er lige nogle flere ting, du skal sætte op. Ja, nu er du herinde. Du er bare at gøre sådan her. Så skal du have den her på. Du skal have den her på. Og du skal have den der på. Så må du selv vælge, om du vil have damage indicators, som jeg anbefaler. Map right, eller boxer, det er noget anbefaler. Eller ja, det var faktisk det. Jo, inventory tweaks anbefales også. Trykker du install. Så jeg spoler lige frem til det, når der kommer signal. Så går du bare ind i instances. Trykker play. Siger don't remind me again. Indtaster dit password. Og trykker OK. Og så skulle spillet gerne komme. Er tilbage, når den er loadet. Så er den kommet op. Så trykker du multiplayer. Add server. Server. Og så kan du skrive, ja, så skriver du IP'en hernede. Det er lige meget, hvad du skriver heroppe. Trykker done. Og hvis den ikke virker sådan der, fordi man lige skal huske at skrive M,
Se foran. Green minus. Det går. Trykker refresh. Og join server. Og så veninde. Den bliver logget ind, ikke? Kom så ind. Okay. Så er den video færdig. Alle tingene, jeg har brugt i videoen, de står nede i beskrivelsen. Ses.